Yes, lad os prøve igen. Prøve igen ikke at komme i seng og se den der Cyberpunk. Jeg fik uploadet det der og lavet en video med klokken også. Det er 14:30 nu. Jeg vil se videre, så det bliver så mørkt om en time. Vi skriver 14:30. Så det har jeg gjort tit. Ligger og kloger på det her, men det gør jeg så, når sent aften, altså 11-12 stykker, eller 1 om natten og sådan noget. Så kloger jeg på det her, men nu er det så blevet mere lyst. Så har han været rundt i den by der. Så det er i hvert fald en nem måde at have en YouTube-kanal på. Og bare været rundt og optaget et spil.